min farfar. Hej sammen og velkommen til noget video. Det er på grund af, at i dag er det GoFest-dag, dag 2. Jeg er nede i Fredensborg, og jeg går sammen med Go Jesper. Og ja, I kan se, der er mange raids lige nu. Nå, men det var bare det, jeg ville sige. Jeg håber, I har en god GoFest-dag, hvis I spiller Pokémon Go. Hej hej!